da vi fandt ud af, at vi kunne beholde Harald, så lavede vi den her kasse med nogle af de minder, vi har tilbage. Engelsbruten, hånd- og fodaftryk og gravitetstest. Vi synes, det var rart at have et sted, ikke, hvor han kunne besøge ham. Og det var meget rart, at han havde sin egen sten, ikke, hvor hans navn står på. Så vi altid ved, hvor han er. Altså, man bliver jo mere forbeholden i forhold til det her med, at lad os nu lige se, og der er mange ting, der kan gå galt. Jeg skal stå med barnet, før at vi ligesom er ovenpå, tror jeg. Efter han var blevet sat i jorden af august, men når det tordnede eller stormede eller sådan noget, at så følte jeg, at jeg skulle tage en luftmadras og ligge mig op ved siden af ham, fordi jeg skulle passe på ham, og han skulle vide, at det ikke var farligt, og det var bare vejret og sådan noget. Jeg har jo haft ham i maven der i 9 måneder, og så havde jeg sådan en meget... Ja, uforklarlig trang til i hvert fald sådan fysisk at skulle stadig passe på ham. Det har været rigtig vigtigt for os, at Harald havde en lige så stor plads i vores liv og vores hverdag, som Frida er fysisk. For vores barn er ikke noget tabu. Han har en ligeværdig plads på hylden, ligesom hun har.